Jeg er lige ude at cykle på sådan en almindelig mountainbike, eller hvad det nu er, man har med skivebremser. Og så kan vi prøve at høre, at den larmer noget så frygteligt. Og så kunne det snart ikke blive værre. Og så vil jeg lige vise, hvordan kan man egentlig komme af med den her larm og støj, og måske også manglende bremseevne fra en cykel med skivebremser. Nu vil jeg lige vise, hvad jeg gør, hvis sådan en skivebremse alarmer. Og så kan vi bagefter lige evaluere, om man kan nøjes med lidt mindre. Det første du skal, det er at have hjulet af, så der tager du fat i dit hurtigspænd, som enten sådan en gammeldags en her, eller de nye, hvor du egentlig bare skruer den ud. Så vi løsner her og tager hjulet af. Og det næste vi skal have den der bremse her ud, fordi vi vil godt, der er typisk, hvis man kender det fra hård og blød viskelæder, så kan man sige, så er de nok blevet til hård viskelæder, hvor de ikke rigtig bider længere. Måske fordi de er lidt gamle, eller fordi de er slidte. Så en god ting er faktisk at tage dem af, og så bruge lidt sandpapir på dem. Så vi tager dem lige af, og der skal vi lige løsne, eller rette ud på den her sikkerhedsdims, der retter igennem her. Og det gør du simpelthen lige med en tang, og så klemmer du bare lige her, og så er den rettet ud. Og så kan du trække den ud på den anden side her. Og så kan du simpelthen skubbe de her skiver ud, og så trække dem ud. Og så har vi simpelthen skiverne liggende her, og så tager jeg simpelthen bare noget sandpapir, og så sliber jeg simpelthen på de her klodser. Det er klart, du bør også lige tjekke, skal jeg se om jeg kan stille skarp her, om de her klodser om der er noget bremseflade tilbage, og det kan vi se, der er her. Det er simpelthen den pude, der sidder på den her. Hvis den er næsten væk, så skal du skifte klodser. Men så sliber vi lige med sandpapir på de her to. Og så skal vi have dem tilbage igen, og der har du simpelthen den her lille fjeder, du sætter på den ene, og sætter den anden på den anden side, og så har du simpelthen så et lille sæt her. Og det kan du simpelthen lige mase herind igen. Og måden du så sikrer dig, eller kan kontrollere, om du har skubbet dem helt ind, det er ved, at du tager den der sikkerhedsdims her igen, og kan skubbe den hele vejen igennem her, og kan se den komme ud på den anden side. Og så tager vi lige en tang, og så skal du lige bukke den tilbage igen, sådan at den holder på bremseklodsen. Det næste jeg gør, det er lige at rense skiven. Det gør jeg simpelthen med noget helt almindeligt acetone ned fra Matas. Du kan også købe noget meget dyrere i en cykelhandler, men det er stort set det samme. Og så lige en klud, og så pudser jeg bremseskiven på begge sider, både på inder- og yderside. Du skal selvfølgelig lige holde øje med, at bremseskiven ikke trænger til en ny. Den skal have en vis tykkelse, men som udgangspunkt, der kan vi nøjes med at lige at rense den. Så er den renset, og så skal den på igen. Og der skal du huske, når du sætter den på, at du lige holder øje med, at bremseskiven kommer fint ned mellem dine bremseklodser herovre. Så har vi hjulet på igen, og så spænder vi med det hurtige spænd, der nu er på din. Nu ved jeg ikke, hvor tydeligt det er, men man kan lige høre, at den går lidt på bremsen en gang imellem, og det vil jeg lige vise, hvordan man justerer det. Det er sådan nogle bremseklodser her, de sidder utroligt tæt på skiven. Det kan vi også se her. Der lige er meget, meget lidt lys mellem. Og det man egentlig skal, man skal lige have flyttet lidt på den der kaliber her. Og det gør vi egentlig med de to skruer, der sidder der. Så du løsner meget lidt, ikke alt for meget. Så trykker du på bremsen heroppe på styret, og så spænder du de to, mens du trykker på bremsen. Det vil typisk centrere kaliberen omkring bremseskiven. Hvis det ikke er nok, så kan du selv lige holde den, mens du spænder de her to. Men de to der, både for eller bag er de kan lige flytte lidt på kaliberen her. Det kan også være, at der er behov for, at du skubber de to puder ud ved bremseklodsen. Det vil jeg lige vise, når vi ordner baghjulet. Nu skal vi have baghjulet af, og det gør vi også med hurtigspændet her som foran. Og det du lige skal sørge for at hjælpe dig selv, det er, at den cyklen er i det yderste gear, altså på den mindste tandhjul bagi. Nu kan I se, at det er rigtig lækker kæde og sådan noget. Det er en rigtig hverdagscykel, vi har fat i her. Så nu løsner vi og tager baghjulet af.
Nu har jeg lige taget bremseklodserne af bagpå, og jeg tror egentlig, det er det her billede, man nok kan se, ligesom det hårde viskeleder. Den er fuldstændig glat. Og det betyder også, at når vi så bremser hårdt, så bliver det ligesom det der hårde viskeleder ned på papir, hvor det ikke rigtig visker, men bare kurer henover. Så nu tager jeg også lige sandpapir ved dem. Bare lige for at vise, nu har jeg slebet på bremseklodsen bagpå, og vi har en helt anden overflade på den nu. Hvis problemet er, at klodserne simpelthen er for tæt på skiven på begge sider og kører imod i tiden, så kan man, når klodserne er sat på her bagpå, simpelthen skubbe en skruetrækker ned imellem, og vrike lidt med den, og på den måde få skubbet, eller få nulstillet de to puder, der ligesom skubber, så skaber man den plads igen. Hvis de bliver ved med at hænge, så er der simpelthen brug for at komme ned til en cykelhandler, for så skal der simpelthen ny olie på bremsesystemet. Men ellers så kan du simpelthen nøjes med mange gange lige at trække skruetrækkeren ned, og så rydde lidt i den og få den tilbage på plads. Så har vi baghjulet på igen, og der er det altså vigtigt, at det sidder lige, så det også, altså når man har de her bremsesystemer med skivebremser, så skal de sidde rimelig lige. Og så er selvfølgelig lige den der sikkerhedssplit på, vigtig heromme på bagbremsen også, så de ikke lige pludselig falder af. Og nu går vi ud og tester, om vi har fået fjernet støjen fra bremserne. Så tester vi bremserne foran. Perfekt. Og bagpå. Og det er bedre bagpå, men det er ikke løst. Nu når vi ser, at problemet ikke er løst bagpå, så kan det blive nødvendigt at skifte bremseklodser. Det er sådan nogle helt almindelige bremseklodser her fra Shimano, hvor du får 2 nye klodser, du får en ny fjeder, og så får du forskellige af de her split i forskellige længder. Så nu skifter jeg lige klodserne. Det gør jeg fuldstændig ligesom før, tager dem af, men i stedet for at sandpapir, så sætter jeg bare de nye på. Så prøver vi lige igen. Specielt nu når jeg har sat nye klodser på, så kan det godt blive nødvendigt lige at tage den skruetrækker og få skubbet dem lidt til side, for nu fylder de lidt mere. Hvis du er i tvivl om, der er altså forskel på sådan bremseklodser her. Hvis du er i tvivl om, hvilken nogen du skal købe, så står det altid på bagsiden af de her gamle klodser, der står et nummer hernede. B03S, og nu er det godt nok B05S, men altså det er den samme model. Hvis du er sikker på, at du køber de rigtige, så tager du de her gamle og tager med ned til cykelhandlerne og beder om nogen magen til. Lige når man skifter sådan klodser eller de der bremseklodser ud, så kan det godt være lidt død, den her bremse. Og der skal man simpelthen bare pumpe lidt med bremsen, så man får genopbygget det her olietryk. Så nu prøver vi at se, om vi har fået larmen væk. Tjekker vi foran. Ingen problemer. Så tjekker vi bagpå. Ingen problemer. Så problemet er løst. Hvis vi lige skal evaluere, hvad vi gør. Hvis bremsen går lidt imod, så er det de der 2 skruer her, du skal pille ved, og så flytte lidt på kaliberen. Hvis den larmer, kan du starte med at rense skiven med acetone. Jeg synes bare ofte, det er lidt kortsigtet. Det kommer hurtigt igen. Så kan du tage bremseklodserne af og lige slibe på dem med sandpapir. Alternativt, som vi lige så skift den. Og som vi kan se, så er larmen væk. Og ja, det kostede et par nye skiver, men det er i hvert fald hurtigere fix og billigere ind at få en fagmand på det. God fornøjelse.